Velkommen til en ny video. Den her video, den er sponsoreret af DYU. Kommer til at lægge linket ned i beskrivelsen. Ja, 350 grams vats motor, god batteri, 60 km i rækkevidde. Kæresten venter der med løbehjulen. I stedet for at snakke så meget, så synes jeg bare, at vi skal køre derudad. Skal lige tage en tog. Sådan der. Jeg tror, i danske så koster den de der, hvad kan det være, cirka ja, 7.000 kroner, så det er en perfekt damecykel her. Du starter den her, den har lys foran, bagfra, dythorn, og så har den også gashåndtag. Så hvis I får jo assist, når I tramper. Og så, det I også kan gøre, det er, at I gasser, og så går det utrolig hurtigt. Sådan der, uden at trampe. Okay, gashåndtaget, det er rigtig følsomt. Ja, ja, der er god speed her. Der er utrolig god speed. Bremserne, de er også illegale. Utrolig god cykel for dig, som ligger på en budget. Altså, det er slet ikke dyrt. Kæresten, hun fyrer den af på elløbhjulen. Ja, ja. Tophastighed, det er 25 km i timen, så den er fuld lovlig. Men ærligt, det føles fandme lidt hurtigere. Og den er utrolig behagelig. Den er virkelig, virkelig behagelig. Cykler bare derudad. Så ja, dig som ligger på en budget, som vil have noget på el, som også er lovlig på en eller anden måde, hvis jeg kan kalde det det. Så den her cykel, den er perfekt til dig. Det er både til kvinder og til mænd. Så du har også en kurv, du får den med, du får også lås med instruktionsbog, og så får du også værktøj med. Du behøver ikke at trampe, du holder bare på gashåndtaget, og så kører du bare derudad. Altså, den er virkelig, virkelig behagelig. Altså, det er virkelig en af de mest behagelige cykler, jeg har kørt. Utrolig behagelig. Vi ser her, vi laver altid den her test uden hænder. Uden hænder, det var bare mig, som rykker mig lidt. Men uden hænder er den utrolig stabil. Skal vi se her. Ja, ja, det, ej, er du sindssygt? Det er mig, som har en dårlig balance her, mand. Utrolig dårlig balance. Sådan der. Ja, ja. Så utrolig stabil. Dæmpningen, den er, altså, den er rigtig blød. Rigtig, rigtig blød. Ligesom min kærestes røv. Ja. Men ja. Virkelig, virkelig, virkelig god cykel. Og hvis du tænker over det, 7.000 kroner, det er ikke en ski for den her. Altså, jeg kan virkelig ikke beskrive, hvor blød den er. Jeg svæver. Virkelig, virkelig blød. Og hvis du vil have lidt motion, så træder du også. Og så er det bare derudad. Der ligger en mobilholder, du kan gå på en XXX og sådan noget der. Og spille den af, mens du kører cykel. Der er ikke så meget digital der. Okay, vi kører her. Hvor fanden er kæresten hen, mand? Så var kæresten, hun er en rigtig maskine. Hun er illegal. Der er hun! Hun kom fandme med fuld farsbrød, mand. Okay, vi prøver gassen. Ja. Der er god speed. Rigtig, rigtig god speed. Hun flyver, mand. Se. Altså, den er så let at styre. Den vejer heller ikke en ski. Jeg tror, det var noget med 27 kilo. Ellers så var det mindre. Jeg kan ikke huske det. Men ja, jeg lægger beskrivelsen. Eller jeg lægger linket ud i beskrivelsen, og så lægger jeg også en rabatkode. Ned ad bakke. Og den er heller ikke fuldt opladt. Jeg kunne ikke vente med at lave en review på den. Men jeg siger til jer. Er du ved mig en god cykel? Virkelig.
Og til alle mine kvindelige subscribers, hvis I også er på jagt efter en damecykel, det her, det er en perfekt cykel for jer. Den er slet ikke dyr. Hvis I kan gå rundt og købe en knallert for 20-30.000, som går i stykker når som helst, gør det på den her i stedet for. I sparer penge. Utrolig behagelig, og jeg ved ikke hvad. Du skal ikke tænke på benzin, du skal bare oplade den. 60 km rækkevidde. Det er godt nok til kæresten, til skolen, frem og tilbage til arbejdet. Op og ned, som Nick & Jay siger. Frem og tilbage. I får motion, i stedet for bare sidde på jeres røv. Så der er ikke så meget digitar her. Rigtig, rigtig god cykel. Og den holder speeden, som om den har autopilot. Utrolig, utrolig dejlig cykel. Det er helt vildt, hvor godt ud kæresten ser ud. Jeg sværger. Hun ser utrolig godt ud. Bare spise ind. Det er ikke lidt sjovt, jeg sidder og laver en review på en elcykel, og så snakker jeg om, hvor godt ud min kæreste ser. Er du ved mig, mand? Hey, nu kommer der en bakser, og bliver nødt til at bremse op. Jeg bliver nødt til at spænde den her kurv her. Vent. Eller nej, det er lygten. Den støder mod lygten. Sådan der. Yes. Sådan der. Jeg hører en eller anden mærkelig fugl laver hul i træ og sådan noget der. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvilken fugl er det, som sidder og laver de der mærkelige lyde der. De slår deres næb ind i træet. Jeg ved fandme ikke, hvad det er for fugl, mand. Men jeg tror, den er lækker. Jeg sværger. Okay, vi kører. Så hvis I også vil se flere videoer på elreviewen, så sig til. Jeg lagde en afstemning, hvis I ville have, at jeg skulle køre op på motorvejen med den. Hey babe. Okay, vi kører op ad en bakke her. Lad os lige se, hvordan den klarer bakker. Klarer det som ingenting. Den klarer bakken og jettebrød. Sådan der, mand. Okay, kæresten, hun har lige taget den på dual mode. Godt så. Shit. For vildt. Men ja. Utrolig nice cykel. Skal vi se, om den klarer den her bark her? Ja, ja, som ingenting. Som ingenting, og I ved, det er meget sværere, når man kører på... Hvad hedder det, når man kører på græs. Det er meget, meget sværere. Så den her 350 watts motor, den gør det utroligt godt. Jeg sværger utroligt godt. Og det er virkelig dejligt, når man tramper. Utroligt. Så. Okay, der er en rigtig stejl bakke her. Skal vi se? Ja, ja. Og der er heller ikke fuld batteri. Skal vi se, om den klarer det? Skal vi se, når man bare prøver assist? Ja, ja. Og jeg har den i den sværeste gear, så hvis jeg bytter gear, og man træder lidt hårdere. Se, I kan jo se, hvor lidt jeg bevæger min ben nu. Så når man træder lidt højere, eller hårdere, så er det derudad. Så kører den bare. Rigtig god dyt. Ja. Øj! Ah. Shit. Nej, men ærligt. Den her til sommeren, jeg siger til jer, det er perfekt. Det her, det er virkelig perfekt, især til den pris. Jeg tror, det var, hvad fanden var det?
799 euro, eller så var det 699 euro. Så det er utrolig god pris. Det dejligste det er, at I bare kan bruge gashåndtaget og bare chill og køre der ud af. Jeg svæver. Altså, det er virkelig, virkelig dejligt. Og som jeg sagde til jer, gasresponsen, den er utrolig god. Og det er ikke sådan, at hvis du bare, ja, at den har bare kun én mode, når du gasser. Men gasser du lidt, så gasser den lidt. Gasser du meget, så gasser den meget. Så lige nu, så gasser jeg bare lidt. Så cruiser vi bare. Og så kan jeg gasse meget. Og så kører den derud af. Men nu er der ret meget vind. Ja, så det var alt for i dag. Hvis du lige på den her kanal, så husk subscribe, like den her video, og så ses vi næste afsnit. Er du vimmer, mand. Vi ses.